Nysgerrig på, hvad en ejendomsmægler gør, når du skal sælge dit hus? Her er en hurtig gennemgang. Først og fremmest står mægleren for en grundig vurdering af din ejendom. De kigger på stand, beliggenhed og markedstendenser for at finde frem til en realistisk værdi. Dernæst forbereder de salgsmaterialet. Det er en annonce med alle de vigtige oplysninger som pris, størrelse og stand. Markedsføring er også en del af mæglerens opgaver. Lige fra online-annoncer og sociale medier til åbent husarrangementer og private fremvisninger, de sørger for, at din ejendom bliver set. Mægleren hjælper dig også med at finde den rigtige pris, forhandle med køber og præsentere dit hus på den bedste måde. Under forhandlingerne fungerer mægleren som mellemmand og sikrer, at både køber og sælger er enige om vilkårene. De udarbejder også den juridisk bindende købsaftale, hvor alle vilkår, betingelser, pris og flyttedato er beskrevet. Til sidst sørger de for, at alle de juridiske krav er opfyldt. Det kan være at skaffe de nødvendige dokumenter, koordinere nøgleoverdragelsen og afslutte handlen problemfrit. Så nu ved du det. Din ejendomsmægler er en sand multitasker, der håndterer hvert eneste trin i dit boligsalg.